fortæller bare, hvad der er. Hej Eski. Jeg har sådan en fin Yamaha Slider her til salg. Der er nogle enkelte defekter, hvis man skal kalde det det. Der er, lidt udseendsmæssigt, en flænge heroppe i styrskjoldet. En flænge og en lille smule ridser heroppe. Så hernede, der er, selve forskærmen knækket. Så er der forgaflen. Den, hvad skal man sige? Der er hydraulikken, hvad fanden man skal kalde det. Den er i hvert fald gået. Så enten så skal der nye pakning og ny olie i, eller også så skal man have nogle nye gaffelben. Ja. Der er en lille flænge heroppe i sædet, men igen, det er jo ikke noget stort. Ellers der er masser af mønster på dækkene. Alt virker som det skal. Der er altså bare ikke nogen blinklys på. Nej, der er ikke nogen blinklys på. Men herregud, hvem bruger også blinklys? Ja. Chokeren der. Chokeren, den er ikke sat til. Fordi at der er, 21 mm karburator. Black Edition på. Der sidder en lille. Så man kan se herinde, der sidder en lille trækchoker. Yes. Så i hvert fald, der sidder, det er racing cylinder. En anden kobling, mener jeg det er, med en lidt strammere trykfeder. Sådan en fin Proma lovlig style udstødning. Og det er racing tune cylinder. Og jeg ved ikke, om jeg fik nævnt 21 mm karburatoren. Yes. Men i hvert fald, jeg synes selv, det er dumt, men den er i hvert fald kold. Ja. Den er helt kold. Det, i hvert fald. Og så er der lige det der med. Ja. Kontakten heroppe, den virker ikke til start, så man skal bruge over i venstre side. Man starter med det samme. Og det er uden choker. Det var uden choker. Man starter med det samme på elstart og kickstart, som vi selv lige har set. Og ja, den går rigtig godt. Den går lige omkring 80 løs. Ja, det passer meget godt. Skal vi tage den ud? Vi skal lige varme lidt op. Ja. Det var det.